faktisk lidt trist i dag. For jeg har noget at lave skærtorsdag i går, fordi jeg har en veninde på besøg. Så glemte jeg det i aften, så jeg havde det samme tøj på. Så her kommer min skærtorsdag video nu. Nå, hej! Skærtorsdag. Ja, det der, han skal ud og spise, og jeg skal faktisk spise frokost med nogen i dag. Noget Katja. Det jeg så gør i dag, det er ikke at læse historien. Det kommer jeg til at vide lidt mere om langfredag i morgen. Læser lige 2 historier. Jeg skal ind og få mit eget kraven. Det er det, jeg laver på en fredag. Nej, torsdag. Nå.